Så står vi til træning her i Firkløveret Springakademi, og det er den her gang i 25-truppen. Der har jeg Maria Hjort Frederiksen med mig, og det har jeg, fordi du har været inde og træne her for et øjeblik siden. Ja. Du er en del af Firkløveret. Og Maria, allerførst så vil jeg gerne sige så tillykke. Tak. Herning var fantastisk. Det var det i hvert fald. Sindssygt flotte resultater. Ja, tak. Og det var lidt af et gennembrud, var det ikke? Jo, det var det. Det må man sige. Det må man sige. Det var sjovt at stå derinde som eneste dansker og vide, at man har banket nogle af de andre gamle rutinerede af banen. Det var fik du gjort. Ja. Der blev sat nogen på plads der. Det må man sige. Og så kom der bare et ung rytter, som ville det. Ja. Hvad tænkte du, da du ligesom endte i den her finale og skulle ind og ride om bare presset stort? Selvfølgelig er man altid presset, det er klart, men jeg vil sige, at allerede efter de første to dage havde jeg reddet 0 og var placeret, så allerede der havde jeg ligesom sagt, okay, hun kan det ikke gøre det en gang til. Altså det var simpelthen, jeg følte, det var umuligt for Dublé at gå ind og gøre det så godt en gang til. Så at hun gjorde det, det var jo bare over alt forventning. Altså, så jeg vil sige, at jeg havde været fuldt ud tilfreds med, hvis hun bare var kommet fornuftigt igennem banen, at hun så endnu en gang gik 0 og så indså nummer 3, det var jo bare... Det var et godt team. Tak. Og man kan sige, det der må også have været lidt fedt for dig, det var at mærke den opbakning. Ja. For det kunne vi jo høre, da vi så livestreaming derovre. Hvordan føles det? Altså jeg vil sige, at det var det rigtige sted at gøre det. Ja. At skulle man gøre det, så er det klart, at på hjemmebane, det kunne ikke være mere perfekt. Altså det var en vild oplevelse at stå dernede og så kigge rundt og så videre, at det var mig, at folk blev klappet af. Det var ikke bare den danske speaker, det var også den udenlandske speaker, vi kunne høre, der gik amok. Det var super flot. Tillykke med det. Tak. Maria, du har faktisk været med fra start her i Firkløveret Springakademi. Ja. Du er en af de rytter, vi tog med helt da vi startede. Ja. Hvordan har du oplevet det at være en del af Firkløveret? Det har været en kæmpe oplevelse. Helt klart positivt for mig. Det har jo gjort, at man har fået hjælp til nogle ting. Jeg gik og var lidt alene derhjemme, både på det personlige plan, men også ridemæssigt. Jeg havde ikke rigtig fundet nogen undervisere, som jeg lige sådan synes, lige jeg klingede med, og som kunne give mig det, jeg havde behov for. Så det var rigtig dejligt ligesom lige at få et skub i numsen og komme ud og komme i gang igen, efter man bare går og gemmer sig lidt i sin egen lille verden, som jeg siger, både ridemæssigt og personligt. Der har det givet mig sindssygt inspiration og samvær og alt det hele. Altså, så det har faktisk været sådan lidt skub på den rigtige vej til, at du nu kan gå ud og gøre det så godt inde på banerne? Ja, helt sikkert. Det har været til en stor hjælp for mig. Nu rider du her under U25-truppen,